Hej med jer, smukke mennesker derude. Jeg har et lille spil til jer, og det er fra 1. division, hvor Fredericia og HB Køge spiller en udsat kamp her torsdag aften. Jeg har tidligere været inde på, at Fredericia kunne jo godt have lidt fidus til at komme op og blande sig i oprykningskampen, i hvert fald i top 3, og jeg tror også på dem her i deres udsatte kamp mod HB Køge på hjemmebane. Specielt i forhold til det odds, vi får på dem, hvor Danske Spil de, har åbnet i 2.25. Fredericia er bare et af de hold, der scorer allerflest mål i den her division. Senest mod Brabrand dummer det så let, hvor de lukker dem ind sidst i kampen, hvor de så kun får 1-1 på hjemmebane mod Brabrand. Men de har slået Esbjerg på udebane her tidligere for 3-4 uger siden, 4-2 på deres bane mod Vendsyssel, hvor de spiller 0-0 på Vendsysselsbanen, lukker de oddsmæssigt som favorit mod topholdet. Så jeg synes, at vi får 2,25, det er en vanvittig god pris mod et HB Køgehold, der vel mere eller mindre har spillet sig ud af den her oprykningskamp. Der er så mange hold med i det opløb, så, og jeg ser dem ikke rigtigt til hver en af dem, der kan komme tilbage og blande sig. De har ikke præsteret godt nok her efter pausen til det. Fik senest 1-1 mod Vejle på hjemmebane, men Vejle er altså også sindssygt ineffektiv lige for tiden. HB Køge, de har en enkelt spiller i karantæne, forsvarsspiller, fast forsvarsspiller i karantæne til det her opgør. Så 2,25 på Fredericia på hjemmebane hos Danske Spil. Det er spillet herfra. Held og lykke, og have det rigtig godt derude. Hej hej.